Mit navn er Peter Bosten. Jeg er autoriseret elinstallatør og indehaver af Hesselund El i Odder og Rokkerdal El i Solbjerg. I alt er vi ca. 40 kørende montører. Begge firmaer er traditionelle elfirmaer, der har både private og erhvervskunder. Inden vi indførte VPA, havde vi en planlægningsbog, der lå centralt på kontoret. Når vi havde en kunde i telefonen og skulle bestille en opgave, måtte vi enten love noget, som vi måske ikke kunne holde, eller også måtte vi slippe kunden, lægge telefonen på bordet og gå hen for at finde ud af, om vi havde ledig kapacitet. Det virker jo både uprofessionelt og ufleksibelt. I dag tager vi alle sammen på kontoret imod opgaverne og lægger dem ind i VPA-systemet. Vi booker dem løbende, og om aftenen, når vi går hjem, er alt klar til den dagen efter. Det lykkes os at få både de gamle og de unge montører til at bruge VPA, så nu kan vi også læse, hvad de skriver. I dag vil de helst ikke bruge deres blyant, man vil meget hellere skrive til os på deres PC. Før brugte vi utrolig lang tid på at teste løngrundlaget for montørerne. Nu går det hele meget hurtigere, for det kommer automatisk ind via VPA. Vi sparer rigtig meget tid ved denne arbejdsproces. Som en ekstra bonus har vi nu også mulighed for at maile til vores montører på deres mini-PC'er, ligesom de kan bestille varer direkte ude hos kunderne. Min computer er blevet en naturlig del af min hverdag. Det første jeg gør om morgenen er at tænde computeren, hente mine opgaver, og så acceptere dem, så de kan se hjemme på kontoret, at jeg har set dem. Det hele er blevet meget nemmere efter, vi har fået VPA. I det jeg scanner alle timer og materialer ind, mens jeg er hos kunden, og dermed er jeg sikker på at få det hele med på ordren. En anden fordel er, at jeg løbende kan se mit løngrundlag, så mine timer stemmer, når dagen er gået. Efter vi indførte VPA, har vi fået meget mere overblik. Vi ved, hvad vores montører skal og hvornår. Vores aftaler er meget mere synlige, og vi kan alle sammen se dem. Det har også betydet, at vores SKS-skema bliver udfyldt af montørerne og kommer hjem via VPA. Det har blandt andet den fordel, at der er styr på kvalitetssikringen. Hvis jeg skulle indføre VPA i dag, skulle alle mand op og køre med det samme. Der er simpelthen for meget arbejde ved både at have en mobilløsning og papir. VPA-systemet er blevet ligesom en skruetrækker. Det er en del af den daglige værktøjskasse, som montøren har med sig ud til kunderne. Økonomisk har det betydet en forbedret likviditet på op mod 30%, og den skulle gerne blive bedre i fremtiden. Samtidig med får vi faktureret løbende hele ugen. Førhen fakturerede vi kun, når kassekreditten der var rødglødende. Det har også betydet, at jeg har kunnet uddelegere faktureringen, så jeg kan beskæftige mig med andre ting. VPA-systemet kræver stadigvæk kommunikation mellem mennesker, for det er kun et stykke værktøj. Det er meget vigtigt, at vi forstår den menneskelige faktor og trivsel omkring systemet. Derudover har vores montører fået større mulighed for at deltage i planlægningen af deres arbejde, og det er vigtigt for trivselen.